Når vi så har lavet den her strik på, så skal vi jo i gang med at strikke efter opskriften. Så vi starter ligesom vi gjorde sidst med at lave en lykke og dødt. Og i opskriften der står der, at vi skal starte på en rundpinde 5,5 mm. Hvis I nu har fundet ud af, at I i stedet for at bruge en rundpinde 6, skal bruge en rundpinde 5. Så tager I tilsvarende lavere pind, så altså som I, at hvis I skal bruge en rundpind 5 i stedet for, så tager I ikke en 5,5, så tager I en 4,5. Eller hvis I har fundet ud af, at I skal bruge en rundpind 6,5, så skal I kunne tage en rundpind 6 til rib. Ribben bliver altid lidt mere fast, så derfor har man altid en lidt tyndere pind, eller jo, lidt tyndere pind, end hvad man vil strikke, almindelig ret strik eller glat strik. Så derfor så starter vi her med en 5,5, fordi at vi skal starte med at lave rib i halskanten. Vi starter igen med at skulle slå nogle masker, og vi slår op ligesom da vi lavede strikbrød. I må lige gå ind i jeres opskrift og se hvor mange masker I skal slå op, men jeg slår lige nogle stykker op her, og så viser jeg lige hvordan I gør. Hvordan I kommer videre. Vi strikker rundt. Ligesom, det er faktisk meget nemt at strikke rundt. Der er sgu ikke så meget der. Hvis man kan strikke lige ud, så kan man næsten også strikke rundt. Men jeg kan lige slå nogle masker op. Skal vi se, hvor mange vi er nødt til. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Nå, når I så har gjort det, så har I jeres masker liggende her på den her pind. Så sørger I lige for, at alle jeres masker, de vender den samme vej, sådan så I ikke har nogen, der vender opad her og nedad her. Så I skal alle sammen ligge nedad, ind mod hinanden. Og hvis den går rundt, så ligger de ind mod hinanden sådan her. Fordi så ender I ikke med at have strikket et stykke og finde ud af, at halskanten den er roteret eller et eller andet. Det er noget bagerod. Så lad være med det. Så I strikker her. Og så kan man altid hive ud sådan her midt på. Der må man gerne rive de her pinde eller de her wires ud. Og det ser måske lidt dumt ud, men det gør altså, det er lidt nemmere at strikke rundt. Og der gør du samme princip. Du sørger for, at den går her og ind mod den anden. Sådan der. Så, og det må man gerne gøre to gange, fordi så altså passer det med, at man kan strikke på det. Jeg gør sådan der. Gør man bare et vilkårligt sted, og man må gerne skifte en gang imellem, fordi så kommer man ikke til at kunne se det. Så nu har jeg nogle masker liggende her, jeg har nogle masker liggende her, og jeg har nogle masker liggende her. Hvor alle sammen ligger ind mod hinanden. Ja. Og så tager jeg det, der startede her i min højre hånd. Og den første maske, den strikker jeg ret, mener jeg, der står i opskriften, skal lige se på. Hvad står der? Der står en ret og en vrang. Du kan eventuelt lave dem drejet, hvis man har lyst til det. Det kan man se på forsiden af opskriften, hvordan det ser ud, når de er drejet. Men ellers så strikker du bare ret og vrang. Og ellers så kan man lige gå ind og google, hvordan det ser ud drejet. Ellers må jeg lige se til, så skal jeg nok vise det. Jeg vil strikke de første to, eller en eller to masker, vil jeg strikke med dobbelt tråd, sådan så at den hænger lidt fast, og ikke bare sidder og ender med at gå løs eller et eller andet. Sæt lige jeg har ikke nogen maske med at køre, men sæt lige et eller andet, eller enten et gammelt stykke garn, eller altså ligegyldigt hvad I lidt kan få fat i. Du kan faktisk også med de tynde pinde bruge dem her, det er lidt noget rød, men hvis du virkelig ikke har andet, så er det fint, så sætter man dem lige nedover. Sådan så de sidder hernede på det rigtige sted, så man kan se, hvor ens omgang starter. Og
så strikker vi ret, og så strikker vi vrang. Og nu kommer jeg lige ind her. Der. Og det fortsætter du med hele vejen rundt. Nu har jeg taget tre masker med de her pinde. Eller med den her dobbelttråd. Så lader jeg lige der den garnende være, så jeg ikke strikker videre med den. Fordi så har man ligesom hæftnet den lidt, inden at den laver rød i det. Så skal man ikke ind og hæfte den bagefter, det er altså sådan noget lort. Nå, og så strikker jeg ret og det gør I det antal centimeter strik opskrift, jeg mener, at det er, hvad er det, 8 eller sådan noget, jeg kan ikke huske det. 8 cm rundt i rib. Så det gør jeg. Og når I så har gjort det, så finder vi ud af, hvad vi så gør.